Hej og velkommen til den her video, hvor vi vil vise, hvordan man kan komme i gang med at lave en fotobog i det program, man kan downloade til PC og Mac. Når programmet er installeret og åbnet op, så ser det sådan her ud. Når jeg skal gå i gang med at lave en fotobog, så klikker jeg på Save fotobog, og så starter jeg med at få en visning frem over de forskellige bøger, som findes. Der findes A4 størrelse både i stående og liggende. Vi har 3 kvadratiske bøger, og så er der 2 XXL bøger, som er de største bøger, der findes. Og så er der en kompakt panorama på 15 x 19 cm, og til sidst en kidsbog, som er 22 sider og med spiralryg og lidt kraftigere sider. De andre bøger starter på 26 sider, og så kan man lægge 4 sider til af gangen, og afhængig af papirtype og bog, så kan det blive helt op til 202 sider. Jeg vil lave en kvadratisk bog på 21 x 21 cm, og den markerer jeg lige her. Når jeg markerer den, så kan jeg se, hvor mange papirtyper jeg kan få, og om jeg kan få omslag, og om jeg kan få det, der hedder dekoration, og det er noget, der hedder effektlak, som jeg viser senere. Jeg klikker ind på bogen her, og så skal jeg vælge, hvilken papirtype jeg skal vælge. Der er 2 hovedkategorier, det der hedder digitaltryk og det der hedder fotopapir. Den største forskel på de 2 papirtyper er indbindingen. Digitaltryk er klassisk bogindbinding, hvor siderne går ned i bogryggen, og så er der ved fotopapiret det, der hedder en lay flat indbinding, hvor man kan åbne bogen helt op, uden at der er noget, der forsvinder ned i bogryggen. Udover at jeg skal vælge mellem digitaltryk og fotopapir, så skal jeg vælge, om jeg vil have en standard, som er halvmat papir, eller det, der hedder digitaltryk blank, digitaltryk mat, eller det, der hedder digitaltryk standard på genanvendt papir. Det er samme høje kvalitet. Det er en anelse mere mat end digitaltryk standard, den almindelige, og altså i super god kvalitet. Derudover så har jeg det, der hedder fotopapir, som jeg kan vælge enten i halvmat, blank eller i det, der hedder premium mat. Til den bog, jeg skal lave nu, vil jeg gerne vælge den, der hedder digitaltryk standard, og så klikker jeg bare ind her. Når jeg har gjort det, så skal jeg vælge omslag, og her kan jeg vælge hardcover, softcover eller hæfte. Hvis jeg havde valgt fotopapir, så ville jeg kun kunne vælge hardcover. Jeg vælger hardcover til den her, og så skal jeg vælge, om jeg vil bruge en assistent eller det, der hedder design selv. Assistent er, hvor programmet kan generere et forslag automatisk ud fra de billeder, man har. Det kan typisk være en fordel, hvis man har et meget stort billedmateriale, så kan det være en mulighed for at komme i gang med at lave en bog. Det vi gør nu, det er, at vi går ind på det, der hedder design selv, hvor jeg vil vise, hvordan man kan bygge en bog op fra start. Så kommer jeg ind til noget, hvor jeg får muligheden for at vælge en designskabelon. En designskabelon er en mulighed for at have et gennemgående tema i en hel bog, hvor der er nogen, der har siddet og lavet det i forhold til antal billeder, gennemgående farver og så videre. For at få en lidt større visning af sådan en her, så kan jeg klikke på forstørrelsesglas, og så egentlig på de her pile klikke mig igennem. Uanset om man bruger det her eller ej, så kan det være en god idé til at få noget inspiration til, hvordan man kan arbejde med sine billeder. Nu klikker jeg det her forslag ned og siger fortsæt uden skabelon. Og så ender jeg inde i mit redigeringsprogram, hvor jeg kan lave bogen. Jeg klikker lige det her ned og det her ned, så vi får den største visning. Hvis jeres visning ikke ser sådan her ud, hvor I kan se det her, så er det nok fordi de her pile lige er blevet markeret, så jeg trykker på dem til at starte med. Det første jeg kan vælge herop er det, der hedder billeder og videoer. På samme måde som man kan tage billeder ind i
bøger, så kan man også have videoklip op til 5 minutter, og så kan man afspille dem via en QR-kode. Men det vi skal kigge på i dag, det er billeder. Når jeg går ind på billeder, så kan jeg via et stifindersystem, for eksempel hvis jeg klikker her, komme ud og se alle mine mapper. Og der klikker man sig bare ud til sit skrivebord eller det drev, man har billederne liggende på. Og så kan man finde dem og trække dem ind i bogen. Så det er ikke sådan, at jeg skal uploade dem til det her program eller på anden måde forberede. Jeg trækker dem direkte ind på computeren. Jeg har også mulighed for at tage billeder ind via det, der hedder Save My Photos eller Google Fotos. Så går man ind her. Så når jeg har et billede her, så kan jeg egentlig bare markere billedet og så trække det ind på bogen. Sådan her. Jeg holder min venstre musetast nede eller til venstre på min mousepad og så sådan en drag and drop her for billedet ind. Længere nede så står der stilarter. Det kan være et forslag på, hvordan man kan bygge en side op med noget billeder og baggrundsfarve til et opslag. På samme måde så er der det, som hedder bogskabelon, som vi kiggede på før, som er sådan et gennemgående tema for en hel bog. Og her kan jeg vælge de her og trække dem ind på en hel bog. Jeg kan også lige køre med musen op, så får jeg det, der hedder vis sideskabeloner. Hvis jeg klikker på det, så får jeg nogle forskellige forslag, som jeg vil kunne trække ind og bruge. Så man kan både bruge hele bogen eller et enkelt opslag. Inden under det, der hedder sidelayout, så kan man få et forslag til for eksempel at have 2 billeder på siden. Jeg går ind under rullemenuen her og vælger 2 billeder. Og så kan jeg få en masse forskellige forslag til, hvordan det kunne se ud. Så der kan man simpelthen arbejde. Og selvom man bruger sådan en skabelon, så kan man alligevel tilpasse det her. Hvis jeg nu trækker den her, sådan her ind, sådan her, så kan jeg alligevel vælge at markere billedet, så får jeg sådan nogle cirkler, firkanter her, som jeg kan trække i, så jeg bestemmer hvilken størrelse, eller på den her runde med de 4 pile, som jeg kan trække hele billedet. Det kunne for eksempel være sådan her. Nu markerer jeg bare det ekstra billedfelt og tager det væk. Så vil jeg egentlig gerne have det lidt større, så kan jeg trække i firkanten her og sådan her. Eller gøre hele billedet større, så gør jeg det på cirklerne sådan der. Baggrunde, det kan være for eksempel et tema. Der er rigtig mange muligheder. Det kan også være farver, som man kan trække ind. Og der er også en mulighed for at sige, passer til dine billeder. Så jeg kan finde en farve her ud fra det billede, og så trække ind, markere og trækker ind på samme måde. Derudover så er der cliparts, som kan være forskellige temaer også, som man kan se, hvis man klikker her. Jeg kunne også vælge det, der hedder rejser her, og så kan jeg for eksempel trække et kamera ind her. På samme måde som med billedet, så kan jeg tilpasse størrelsen via cirklerne her, og jeg kan også tilte det lidt, altså ved den her cirkel, der er her i toppen, og så dreje det lidt rundt, og så få det ud her. På skabeloner og rammer, så vil jeg kunne få, for eksempel hvis jeg går på former, så vil jeg kunne lave et cirkelformet billede eller på anden måde. I de her stilarter, bogskabeloner, sidelayout, baggrunde, cliparts og skabeloner og rammer, så vil der være sådan et lille ikon hernede, hvor der står, at man kan downloade mere indhold online. Og det er simpelthen en mulighed for at gå ind her, og så finde nogle ekstra muligheder ud over dem, man har. Så synes man lige, at man mangler noget i de forskellige kategorier, så kan man altså finde det her. Godt. I bunden af oversigten her, så kan jeg se mit omslag. Det er sådan, at det er samlet på i en visning her, med bagsiden til venstre og forsiden til højre. Inde i bogen, så kan jeg ikke bruge min venstre side, så jeg starter til højre på samme måde som i en almindelig bog. Og så kommer mine sider ellers ned løbende her i bunden af
bogen, indtil vi slutter på side 26, og på samme måde kan jeg ikke bruge højre side her. Inde under det, der hedder plus 4 sider, kan jeg tillægge 4 sider, og nede under det, der hedder ændring af produktdetaljer, kan jeg ændre også, hvor mange sider jeg skal have, hvis jeg med det samme gerne vil tillægge nogle flere. Jeg kan også ændre papirtypen, hvis jeg gerne vil det her inde under papirtypen. Jeg klikker lige det her ned. Jeg går tilbage til mit billede her. Og til højre, så står der redigere, placere og dekorere. Og det er, når jeg skal arbejde med det enkelte billede. Hvis jeg klikker her, så kan jeg for eksempel zoome her på den her, eller gå ind under det, der hedder smart billedeopløsning og se, om der er god kvalitet på det billede, jeg har. Inde under placere, der kan man få hjælp til at placere billederne i forhold til hinanden, eller bare til for eksempel under justere objekter og midterstille billedet. På dekorer, så kan man arbejde med farve i kant for eksempel, eller lave en skygge på billedet. I toppen af skærmen, så står der gem, og det kan være en rigtig god idé, når man først har valgt den bog, man gerne vil arbejde på, og trykke på gem. Og på samme måde som hvis man arbejder i et tekstbehandling, Word eller lignende, så vælger man en placering og en titel på bogen. Når man så skal finde bogen frem igen og arbejde videre, så åbner man programmet, og så vil den ligge inde under det, der hedder mine projekter. Hvis jeg går på det, der hedder nyt billede, så kan jeg få et nyt billedfelt ind, som jeg kan tilpasse og lægge ned her på siden. Nu tager jeg det lige væk, for jeg skal ikke lige bruge det. Og jeg kan også vælge ny tekst. Hvis jeg klikker på ny tekst her, så får jeg et kryds frem, og det klikker jeg ned på venstre musetast eller på mousepadden, og så kan jeg ligesom åbne det op ved at trække i det. Og så kan jeg vælge her inde under redigere, er det nu blevet til skrift i stedet for at arbejde med billedet. Så finder jeg den størrelse, jeg gerne vil have. Den har taget alle de skrifter, som I har i et bagvedliggende tekstbehandlingssystem, så hvis de har Word, så tager den det derfra. Og så skriver jeg bare her. Dage på fjeldet. For eksempel midterstiller det sådan her. Og så har jeg faktisk en side her. Jeg vil vise jer, hvordan jeg har lavet 2 andre opslag. Jeg er gået ind her på et nyt opslag. Jeg tager det her væk og det her væk. Jeg bare markerer det og trykker delete. Og så har jeg inde under sidelayout valgt 6 billeder. Nu har jeg snydt lidt og gemt den under det, der hedder favoritter, så jeg kan trække den frem, men den her kan findes inde under 6 billeder. Jeg vil gerne have det markeret lidt længere op på siden, så jeg markerer hele den her, og så trækker simpelthen bare her. Så får jeg det installeret her, og så går jeg under billeder og videoer og finder de billeder, jeg gerne vil have. Trækker dem ind her. Så havde jeg tilføjet en tekst, siger ny tekst. Jeg får krydset, som jeg åbner op her. Og nu beholder jeg bare samme skrifttype, skriver Santorini. På den anden side har jeg et billede, som jeg gerne vil have her, som dækker det hele. Når jeg trækker et billede ind i et billedfelt, ja, så vil det beskære det, så det passer. Men hvis jeg klikker ind på billedet, så kan jeg se, om jeg kan ændre beskæringen. Og det her billede vil jeg gerne have trukket mere ud mod højre. Og så ser det sådan her ud. Og på den her måde har jeg faktisk allerede lavet et opslag. På samme måde her går jeg ind på næste side her. Jeg fjerner lige de billedfelter, som ligger her. Og her har jeg inde under skabeloner og rammer været inde og vælge noget, der hedder former, og valgt en cirkel.
Det gør jeg lige lidt større, da jeg gerne vil have det på den her måde. Sådan her. Og så har jeg været inde under billeder og videoer og finde billedet her. Jeg vil gerne have, at hun kigger den anden vej, så jeg har været inde her, dobbeltklik, og så kommer jeg ind i redigeringsprogrammet. Og her kan man arbejde med lysstyrke og kontrast. Jeg kan ind under farveeffekter lave det sort-hvid og arbejde med mange forskellige ting. Her har jeg ønsket at spejlvende billedet den her måde, og så siger jeg gem. Der sker ikke noget med de billeder, I arbejder i. Det er kun en kopi, man redigerer. Når jeg trykker gem, så får jeg muligheden for at erstatte billedet i produkt. Og så går jeg tilbage herop. Sådan her. På den anden side har jeg gået ud fra et sidelayout her med 4 billeder. Så har jeg trukket det ind her. Og så har jeg været inde og vælge mine billeder. I stedet for at have et fjerde billede, så har jeg faktisk valgt at tage det væk og lave en ny tekst. Og så skriver jeg her med en lidt mindre tekst. Sådan her. Så har jeg brugt den funktion med at finde en baggrundsfarve, der passer til billederne her. Og så har jeg trukket den ind her. Det sidste, som jeg har lavet her, det er, at jeg har været inde og gået på dekorere og valgt en skygge på billederne. Den kan man variere, hvor stor den skal være. Nu blev den lidt rigelig her på den her, så kan jeg gå ind og gå ind under afstanden og vælge, at den skal være en mindre skygge. Og hvis jeg ønsker, at det skal være det samme på de andre billeder, så kan jeg sige yderligere funktioner, anvend på andre objekter, og så kan jeg bare sige aktuelt synlige. Sådan her. Og så har jeg faktisk lavet opslaget her. Det var en kort introduktion til, hvordan man kan komme i gang. Jeg har dog også vil gerne lige vise omslaget. For inde på omslaget har jeg været inde og brugt noget fra en bogskabelon. Jeg har taget den, der hedder Our Highlights. Og når jeg vælger den, så kan jeg vælge at bruge den på hele bogen, på omslaget og på alle indvendige sider. Jeg trækker den ned her på omslaget og får den ind her. Der er effekt lagt på, og det bliver jeg lige gjort opmærksom på. Så har jeg været inde her og vælge et billede her og et billede her. Så har jeg inde under 2024 bare ændret det til 25. Og så har jeg taget det her væk, at der står Our Highlights. Og på den måde har jeg lavet et omslag også. Så på den måde kan man lave omslag og nogle sider inde i bogen. Jeg håber, at det har givet en introduktion til, hvordan man kan komme i gang. Har I spørgsmål til det, så tag endelig fat i os på telefon eller på mail, så hjælper vi meget gerne. Tak for nu.